Tiltræk din soulmate eller forbedre dit eksisterende parforhold nu. Jeg hedder Anja Sofia, og jeg vil fortælle dig, hvordan du kan lære en yderst effektiv teknik, som forbereder dig og lærer dig at tiltrække din mest egnede soulmate, eller lærer dig, hvordan du kan få det meget bedre i dit eksisterende parforhold. Jeg gennemgår flere områder, der er i høj grad vigtige, hvis du er seriøs omkring dit nuværende parforhold eller dit kommende parforhold. Kroppen er som et datalager. Det er din krops kæmpe arkiv. Først og fremmest skal du vide, at vores kroppe husker. Kroppen er som et stort datalager eller et stort arkiv. Den husker alle dine oplevelser, både gode som dårlige. Og kroppen korrelerer data sammen på sjove måder, som kun vores underbevidsthed kan fortælle os. Det jeg vil sige med det hele er, at når du har haft et parforhold, så husker din krop alt, hvad du har oplevet. Nogle gange laver kroppen det, man kalder en overbevisning, en form for lærdom. Nogle gange er der lavet en overbevisning for at beskytte dig mod at ryge ud i det samme igen. Det kan være både godt og skidt. For hvis den har lavet en overbevisning inde i dig, som omhandler, at du nu hader mænd, og du netop gerne vil have en kæreste, som er en mand, så sender din krop netop denne energi ud til alle mænd. Jeg hader dig. Hvad er chancen så for at få et fantastisk parforhold med sådan en energi imellem jer, tror du? Og det er disse overbevisninger, der er relevant at få fundet i dit datalager. Fjerne filen og indsætte en ny fil, der hedder Jeg elsker mænd, og jeg har en sund skelnævne mellem hvilke mænd, der gavner mig, og hvilke mænd, der er uden gavn for mig. Det er blandt andet noget af det, jeg vil hjælpe dig med. Men først skal du have lidt mere viden. Ryd op i det gamle. Det, der er vigtigt her, er at få arbejdet med alle de overbevisninger og blokeringer, du har i kroppen, som blokerer dig, begrænser dig og handlingslammer dig i at tiltrække en ny partner, eller at få det meget bedre med din eksisterende partner. Det kan være mange forskellige ting. Det kan være frygt, det kan være vrede, det kan være gammel bitterhed. Og hvis du ikke får ryddet op i de gamle energier fra tidligere parforhold på det underbevidste plan, altså kaldet kropsplanet, vil du gentage mønster fra tidligere parforhold. Og hvem er interesseret i det? Mange tænker ofte, hvorfor tiltrækker kun drengerøve? Eller hvorfor tiltrækker kun dovne mænd eller mænd, der roder? Og samtidig tænker mange mænd, hvorfor tiltrækker jeg kvinder, der er hysteriske, eller kvinder, der er kedelige i sengen? Pointen er, at hvis du undlader at ændre de gamle energier nede i din krop, altså dit datalager, vil du gentage mønstret. Og er der noget, jeg er rigtig god til, så er der at hjælpe dig af med disse gamle, uønskede mønstre, som på ingen måde mere tjener dig. Men lad os kigge lidt videre med det med overbevisningerne. Bliver du elsket af andre? En overbevisning i kroppen, som for eksempel jeg er uelsket, er også relevant at få ryddet op i. Den kan altså være opstået i barndommen eller nedarvet fra generationer tilbage i forfædrerækken. Den er så essentiel for hele vores liv, at den ikke kun påvirker dit parforhold, men kan have effekt i alle dine relationer igennem hele dit liv. Det er også vigtigt for dig at slippe af med overbevisninger og energier som dette. Det kan afholde dig fra at have fantastiske relationer til både søskende, forældre, vennekreds og ikke mindst din arbejdsgiver og dine kollegaer. Elsker du dig selv? Lad os finde ud af, hvad der sker, hvis du udsender en energi, der hedder Jeg hader mig selv, som er modpolen på at elske dig selv. Det er ofte sådan, at lige tiltrækker lige. Så hvis du ikke elsker dig selv, vil du tiltrække en partner, der heller ikke elsker sig selv. Når man er soulmates, har man kendt hinanden romantisk i flere dimensioner tidligere. Det vil sige, at ens hjerte kender den andens hjerte, og man har et helt anderledes tæt knyttet forhold. Man kan mærke den anden person, man kan føle dem, ja, nogen kan da læse hinandens tanker. En del går igennem hele livet uden at opleve det unikke ved et soulmate-forhold. Hvis soulmate tiltrækkes uden at man har lært at elske sig selv først, kan det give store konflikter i soulmate-relationen, altså i parforholdet. Men når du lærer at elske dig selv, imens du er i dette parforhold, vil du få det meget bedre balance i din soulmate-relation. Der er også andre områder, du bør forbedre for at optimere din energi, hvad enten du ønsker dig en partner eller allerede har en partner, du elsker. Gør dig fri af tidligere parforhold. Nu kommer vi til et af de vigtigste områder. Du kan ikke snyde kroppen, og det er utrolig sjældent, at din krop går frit og ubundet videre fra tidligere parforhold. Også selvom du bevidst tror eller siger, at du er fri af tidligere bånd. Hvis du har haft forhold bag dig, hvor du har været særdeles følelsesmæssigt engageret, så kan din krop stadig tro, at du er gift med en anden person. På trods af, at du er single og allerede er i et nyt forhold. På trods af, at du er single eller allerede er i et nyt forhold.
En af de måder, du kan mærke dette på, er for eksempel, hvis du stadig efter 10 års adskillelse tænker på den anden person i ny og næ, eller har kontakt med den anden på et akavet venneplan, eller har svært ved at bryde kontakten fuldstændig med den anden person. Og nu bliver det spændende, for netop en af de ting, som er allervigtigst her, er at få ophævet den gifte ægteskabelige energi, så din krop kan blive fri af disse energetiske bindinger. Det er det, vi kalder energetisk skilsmisse. Og hvad er så det, du får ud af en energetisk skilsmisse? Hvilken effekt kan en energetisk skilsmisse have? Når folk får lavet en energetisk skilsmisse, så kan de altså gå igennem en skilsmisse uden følelserne uden på tøjet. De slipper for al den her turbulens, som mange andre oplever. De får det også langt bedre med den partner, de allerede har fundet. Og lad mig give dig et eksempel. Jeg havde en kunde, der allerede var i et parforhold. Efter hun havde fået lavet en energetisk skilsmisse, så kom hun hjem til partneren, og pludselig dansede han rundt med hende på køkkengulvet. Det var aldrig sket før. Så din partners krop mærker tydeligt din ændring, når du er fri af tidligere bindinger. Og det ændrer således også din partners energi til det bedre. Hos folk, som er single, vil der kunne mærkes en forskel, da mænd og kvinder ude i byen vil kunne mærke, at du er fri af bindinger til andre relationer og forhold. De vil være langt mere tiltrukket af dig, og det vil gøre det meget lettere for dig at finde en ny. Et andet eksempel, jeg vil give dig, er en single pige, som var en fuldstændig ubemærket person og meget medtaget efter sit sidste forhold. Efter at hun fik lavet en energetisk skilsmisse, begyndte helt fremmede folk pludselig at tage kontakt til hende. Selv efter en almindelig gåtur ned i indkøbscenter mødte hun folk, der pludselig sagde, du bliver da også smukkere for hver gang, vi støder på dig. Det er selve energiskiftet, som andre mennesker reagerer på, og mærker den udstråling, som den ubundne krop udsender. Pointen med dette er, at uanset om du har haft mange partnere eller få partnere i din rygsæk, er det meget vigtigt for din krops tiltrækningssignal at få lavet denne såkaldte energetiske skilsmisse. Det bedste er, at du vil få meget mere balance i dit følelsesmæssige liv efterfølgende. Ydermere er det vigtigt, at du får al den energi tilbage, som din krop har afgivet i de forskellige parforhold. Det er ligesom en brevudveksling. Du giver noget til din partner, og din partner giver noget til dig. Når man ikke længere er sammen, så er det vigtigt at få disse breve og energier tilbage for at føle sig helt igen. Det er også en øvelse, der forbereder dig på, at du også kan finde en ligesindet person, der føler sig helt. Frekvenserne for kærlighed. Jo mere af dette arbejde du får lavet, desto højere vibrerer din energi for kærligheden. Dermed sagt, at ønsker du kærligheden ind i dit liv, bør du forberede dig selv og tage de steps, der skal til at gøre dig klar. Og det er uanset om du står i et parforhold, som du vil forbedre, eller du står som single og ønsker dig en ny kæreste eller livsledsager. Det kunne også være midt i en skilsmisse, hvor du ønsker at komme godt og nemt igennem, om ikke andet for børnenes skyld. Tiltræk din soulmate via en super effektiv meditationsteknik. Når først du har fået ændret alle de energier, jeg har omtalt her, ryddet op i tidligere parforhold, ugunstige mønstre og fået dine nye energier på plads, så bliver du guidet igennem den helt fantastiske meditationsteknik, der kan bruges for at indkalde soulmates. Hvis du ikke er klar til at indkalde nu, eller ønsker at bruge teknikken senere, har du også mulighed for det. Denne teknik kan du også bruge til at indkalde ligesindede. Ligesindede, det er altså mennesker, der tænker og agerer fuldstændig som du selv gør. Ligesindede er mennesker, der tænker og agerer ligesom du selv gør. De findes, ja. Og jeg har utallige kunder, der beretter om, at deres liv er blevet så meget mere spændende, efter de har fået indkaldt deres ligesindede. Så uanset hvad, får du de teknikker og værktøjer, du kan bruge når som helst i dit efterfølgende liv, når du har brug for det. Hvordan kan du allerbedst forberede dig på din soulmate, eller slippe den gamle energi, der også forbedrer dit nuværende forhold? Vi har som noget unikt sammensat 3 pakker, så uanset hvor du er hen i landet, har du mulighed for at ændre dine energier og forbedre dit parforhold eller tiltrække en soulmate. Vælg den pakke, der passer dig bedst og fungerer i forhold til din kalender. Pakke 1, det er altså Soulmate Online-pakken. Den foregår over computeren og via internettet. Det er til dig, der elsker at blive guidet og holdt i hånden. Den inkluderer 8 sessioner online, der renser dig for blokerende energier og guider dig igennem de forskellige øvelser, så du kan definere din soulmate og dennes egenskaber, eller alternativt kalde på din sjælefamilie. Du bliver guidet igennem at indkalde dine sjælevenner og sjælefamilie. Pakken inkluderer links til lydfiler, film og værktøjer, alt hvad du har brug for. Prisen er nu kun 2.999 kroner, hvor normalprisen er 5.999. Det vil sige, at du sparer 3.000 kroner på pakke 1 lige nu. Rabatten er altså 50%.
Pakke 2, som er Soulmate VIP-pakken, er til den travle og intime. Den inkluderer et personligt forløb på 8 intensive timer fordelt på 2 halve dage. Fremmødet kan enten være i Vamdrup ved Kolding, Jyllinge i Sjælland, eller Hals ved Aalborg, eller via Skype eller telefonsessioner. Jeg vil rense dig for dine blokeringer, og du modtager lydfiler og video, som du bruger hjemmet til at underbygge forløbet. Prisen lige nu er 4.999 kroner, og normalprisen er altså 8.000 kroner for dette personlige forløb. Du sparer 3.000 kroner og får altså en rabat på 37,5%. Pakke 3 er Soulmate kursuspakken. Det er simpelthen til dig, der vil lære alt det her selv, og den inkluderer også en gave til dig. Du deltager i 3 kurser. Samlet er det altså 8 dage. Du vælger selv i din kalender, hvilke datoer der passer dig. Forløbet kører over 3 kurser. Udover at gøre dig klar til din soulmate, lærer du også, hvordan du selv kan fortsætte med at fjerne uønskede følelser og blokeringer for at kunne nå dine mål i livet. Basiskurset, avancerkurset og soulmate-kurset kan tages enten i Vamdrup ved Kolding, Jyllinge ved Roskilde eller Hals i Aalborg. Hvis I er minimum 8 deltagere, der kan slå jer sammen, så kommer jeg gerne derhen i Danmark, hvor I er. Vælger du pakke 3, får du en gave af mig. Og det er faktisk et ekstra 2-dages kursus. Så i den her kursuspakke er der altså hele 4 kurser med. Det 4. kursus er altså et kursus, hvor du lærer de mest fantastiske manifestationsteknikker til at virkeliggøre og tiltrække lige præcis det, du ønsker dig i livet. Uanset om dit mål er forbedringer af relationer, helbred, økonomi, job, karriere, uddannelse, stressfri parforhold, spirituelle eller materielle ting, så er denne gave en uundværlig hjælper. Prisen lige nu er uhørt lav. Den er sat til 5.999 kroner i kampagne, og normalprisen for dette vil altså være 12.200 kroner. Det vil sige, at du sparer hele 6.201 kroner. Der er altså rabat over 50% på denne her kursuspakke. Så gør en forskel for dig selv, dit parforhold og dit liv nu. Aldrig mere standby på dit kærlighedsliv eller din ret til lykke. Vælg den pakke, som tiltaler dig, og oplev det energiskifte, du troede var umuligt.